Til at starte med var det ikke så slemt. De drillede mig lidt. Jeg troede ligesom dem, at det var en leg. Men så blev det værre. Jeg bliver mobbet hver dag i skolen. Der er ingen af de andre, der gør noget. Ikke engang min lærer. Jeg tror ikke, de forstår, hvordan jeg har det. Jeg troede, jeg ville kunne sige det til mine forældre, men jeg ved, at de ikke vil lytte. De vil også bare gøre det endnu værre. Jeg tror ikke, jeg kan klare det længere. Jeg ved ikke, hvad jeg ellers skulle gøre. Ungdomssorg.dk. Søg hjælp, før det er for sent.